den bliver mere saftig. En saftig? Jeg føler mig lidt bakser i hovedet. En saftig? En Jeg prøver lidt der skulle have varme, så man koldt tom til det der bold der. En svin? Så skal man få der varme der. Lærke. Ej, nu spærmer den. Den længere. Nu spærmer den, pas på. Lærke, man må ikke sluge alt for meget i gangen, tror jeg. Jeg skal. Det er usundt. Jeg får stangen. Ja, ikke? Lige så falder du. Har han fået det... Har han fået det lige ud af det stol? Hvad, har du fået noget at drikke, Lærke? Den er ikke slimt nok. Prøv at putte den op mellem benene, så bliver den ekstra fin. Hun skulle finde på det, konen. Ja, lige i øjeblikket, der sidder hun og spiser noget hvidt fra mændene. Hvad er det for noget, Lærke? Er det lækkert? Er det lækkert, hvad du sidder og spiser, Lærke? Rumfidus! Det skal du jo sige. Ej, luk munden, det ligner... Ja. Hun spiser rumfidus! Det er det ligner. Ja. Hvad fanden er rumfidus? Det er fra rummændene i stedet for mændene. Så får hun rumbiler. Jamen, hvis der er noget, der kan kæreste, så må du jo få sådan noget i stedet for. Rummand! Nej, nu stopper vi! Ja, nu ligner den på året, ikke? Det er ikke sjovt! Hvad hyler du for? Det prøver det! Det græder man så, fordi man hyler. Nå nej. Det var lige Mona. Ja, det var med sammen med en hel længe. Det var godt. Ja, det er godt. Og kører den rundt. Ja, så skumpedusen, altså. Hvad tænkte du måske på, hva'? Ja. Så er det nogen Kan du køre den rundt ind i munden? Det var faktisk godt. Hvad fandt den godt? Så er vi læst noget. Så prøver jeg. Jeg ved ikke, hvorfor Morten filmer mig. Nej. Ja, hun vil støve sig i mange gange, det der. Jeg har gjort det sådan i børnehave. I så mange år. Hvor givet det mange år.